sammen og hjertelig velkommen til den her video. Godmorgen! I dag der skal jeg lave noget makeup, fordi det har jeg ikke gjort i noget tid, og jeg tænker, at det er det, jeg vil gøre. Klokken den er altså tidlig. Klokken er 11:30, og der er søndag, så det er altså tidligt for mig. Men ja, det er sådan her, jeg ser ud, når jeg lige er vågnet. No bra, just a shirt and some, ja, mærkeligt hår. Men i hvert fald så vil jeg lige tage det her grimme, endnu grimme pandebånd, ligesom gør mig endnu mere grim. For ligesom at få mit hår væk fra ansigtet, og så skal vi have lagt noget makeup. Det første jeg vil gøre i dag, det er at jeg vil lægge en ansigtsprimer, og det er den her Facefinity fra Max Factor, som ser sådan her ud. Som er en sådan en creme, det kan jeg virkelig godt lide ved den. Den er sådan cremet. Den er meget cremagtig i stedet for sådan noget, I ved, den er ikke så silikonebaseret, det er det, det hedder. Men det jeg så bare vil gøre, det er at jeg vil smøre den her ud i ansigtet for ligesom at lægge en base for min kommende makeup. Det er altid godt med primer. Jeg har egentlig haft en, eller holdt en pause med primer så i noget tid, men jeg tænkte at nu har jeg fået mulighed for at få fat i sådan en lækker en her fra Max Factor, så tænkte jeg at muligheden lige så godt kunne være der for at starte med at bruge det igen, og det har jeg så gjort, og det har jeg bare erfaret, det er meget bedre, og makeupen holder faktisk længere ved at du gør det. Undskyld min stemme, jeg er som sagt lige stået op. Men det der, jeg vil gøre, det er, at jeg vil påføre min BB cream fra Garnier, som er den her. Jeg har haft den så længe. Miracle Skin Perfector. Og den vil jeg påføre med min Real Techniques Buffing Brush. De passer perfekt sammen, de her to ting, og de påføres nemmere end, eller det hedder så lettere end lettest. Og man skal virkelig ikke have særlig meget på hånden, fordi du bruger ikke så meget, som du tror, at du kommer til at bruge. Men det jeg gør, det er, at jeg starter med at påføre det hernede. Ved min kæbe. For at få farven til at passe nogenlunde. Den er lige lidt for mørk. Den kunne godt have været lysere, men det går nok. Jeg passer den 100% til sommer. Som I kan se, måske, så er den sygt hurtig og nem at buffe ud. Og det er noget af det, jeg sætter sådan mest vægt på, når nu jeg skal have noget i mit ansigt, fordi det er ikke altid, jeg ligefrem har mega meget tid. By the way, er det, jeg vil påføre i dag, nok bare et regulært hverdags makeup look for mig lige for tiden. Jeg er blevet totalt into vilde læbestiftfarver, og det er sådan set det, vi skal arbejde meget med i dag. Jeg valgte, at jeg vil lave sådan en snakkevideo i dag, fordi at, det er noget tid siden, og jeg har efterspurgt makeup helt vildt, så jeg tænkte, at jeg kunne lige så godt lave en video, hvor jeg lige gjorde mig klar til det, jeg skal i dag. Ikke fordi det er noget vildt, men jeg tænkte, at jeg kunne lige så godt gøre det, fordi det er faktisk sjovt nok, jeg elsker det faktisk. At sidde og gøre det. I må undskylde, jeg lige kigger meget over til højre, eller det er så min højre, det er så jeres venstre. Men det er fordi, at jeg har min flipskærm herovre, så det er så en lille ekstra spejl, i stedet for at jeg sidder og kigger ned, så I slet ikke kan se mit ansigt, så håber jeg, at det er okay. Sådan, så er min foundation lagt. Nu skal vi videre til puder, jeg bruger min altid Stay Matte Puder, som er i farven 04 Sandstorm. Lige den her, jeg har sådan, den er også i Transparent, og jeg har den i to andre farver også, jeg ikke kan huske. Men den her, det er den, der passer mig bedst lige nu, sådan farvemæssigt. Transparent bruger jeg altid sådan, hvis jeg er uden for sæsonen, hvor jeg ikke har nogen af de farver, som jeg har ellers. Fordi den kan alle hudtoner passe. Men nu har jeg lagt den, og den giver bare et matte godt finish. Så vil jeg påføre min NARS Laguna Bronzer. Jeg har næsten ingenting tilbage. Jeg har lige købt en ny i København. Fordi jeg tænkte, at nu havde jeg chancen, og det er min yndlingsbronzer. Og det jeg sådan set bare vil gøre, det er, at jeg vil påføre den regulært. Som er her. Lige under kindbenene, lige på kindbenene, for at det giver den mest aflange effekt. Altså at ansigtet bliver mest aflangt som muligt. Og det gør man jo så i og med, at kindbenet bliver markeret. Det kan I også godt se. Den der, og der er den her skide god. Man skal lige lære at bruge den. Nu har jeg brugt den i snart et år. Man skal lige lære at bruge den, fordi den er meget pigmenteret, hvis man ikke er vant til det. Jeg blender den lige ud med denne samme powder brush. Ej, jeg synes bare selv, jeg er mega køn i dag. Nå. Det vi skal tælle nu, det er, at vi skal påføre noget liner. Og det er den her Master Precise. I undskyld, den lige går ud i fokus nogle gange, men jeg håber, at det går. Jeg håber, jeg gør sådan, at den er i fokus så meget af tiden som muligt. Men det er min Master Precise. Jeg har næsten ikke mere i den her. Jeg skal åbne en ny. Jeg har fået sygt mange af jer derude, der har sendt pakker til mig i den tid. Hvad hedder det? Og det er sygt dejligt, fordi så har jeg i hvert fald, så slipper jeg ikke tør.
Men det jeg vil gøre, det er at jeg bare vil påføre en det er at jeg bare vil påføre en en helt normal winged liner. Hvordan form den lige bliver nu, det ved jeg ikke. Men jeg har svært ved at snakke samtidig. Så for det bliver godt, så prøver jeg lige at lade være. Sådan, den er påført nu, og den bliver ikke så winged. Jeg tror bare, jeg vil holde den her i dag, fordi at I love that pretty much, that straight look. Det ved jeg ikke, men jeg håber, I kan se, hvad jeg lavede. Men ellers, så må I jo bare se det færdige resultat til sidst. Sådan, så er eyelineren påført, og jeg håber, at I kan se det så godt som muligt. Det bliver meget bedre, når jeg får mascara på. Det gør det altid. Men dagens mascara, det er de her to, har den inde fra MAC, som er deres... Jeg kan ikke finde ud af, hvad den hedder. Mascara står der bare under den til sådan her ud. Og så har jeg MAC Factor 2000 Calorie Dramatic Volume. Den er skidegod. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil bukke mine øjenlæber for at få mest fylde ud af mine øjenlæber som muligt. Når nu jeg skal til at påføre mascara, og det jeg så gør, det er bare at bukke dem. Lige tryk op et par gange. Jeg var til MGP i går. Det var fandme sjovt. Jeg ved ikke, om jeg læste om det på bloggen. Christineslot.dk, den er gået live! Woo! Det er fucking nice. Det er virkelig, virkelig fedt. Jeg er helt oppe at køre over det. Og jeg skal nok sørge for, at der bliver opdateret så meget som muligt derinde på den kommende tid. Det er virkelig, virkelig det er virkelig vildt for mig, at den er kommet op at køre. Jeg håber, at I har været inde og set. Hvis ikke I har, så er den selvfølgelig linket nedenunder. Fordi at det er det vildeste nogensinde. Men nu skal jeg lige have påført mascara. Og den her, den er skide god, fordi at den separerer vipperne helt vildt godt. Og hvad jeg så bruger den anden til efterfølgende, det er at give fylde. Så det er en god kombi. Sådan, nu er min mascara påført, og nu skal den lige tørre lidt, inden jeg går videre til den. Så det næste jeg vil gøre nu, det er, at nu vi venter på mascaraen den tørre, så skal jeg selvfølgelig lige have min øjenbryn tegnet op. Og der vil jeg i dag bruge min Anastasia Kit Beverly Hills, som jeg har brugt det på gangen før, som er den her. Og så har jeg endelig fået fat i denne børste for fucking tredje gang. Jeg har fået den væk to gange, og jeg nåede ikke engang at bruge den de andre to gange. Men det er MAC 208 børste, som er øjenbrynsbørsten med gedehår. Og ja, der er ikke så meget at sige. De skal sådan set bare fyldes ud. Og ja, altså det har virkelig været en lang rejse med mig og så den her børste her, fordi at jeg ville have fat i den så længe, men den har bare ikke ville være i mit hjem, kan jeg godt fortælle jer. Men nu har jeg endelig fået fat i den, og det er konge. Det er skidegodt. Mine øjenbryn, de skifter hele tiden shape. Eller shape hedder det. Det er noget pis. Men det er fordi, at så vokser de mega meget ud, og så... nu ringer min mor. Kvinder. Nå, nu skal vi se. Jeg starter altid herude. Med at med at påføre. Like this. Nu kommer lige langt op. Nå, det er fordi, at jeg farver jo mine øjenbryn. Jeg farver dem med sådan øjenbrynsfarve, altså selveste hårene. Fordi hvis jeg ikke gør det, så ser jeg skældet ud, altså. Fordi hvis jeg ikke farver mine øjenbryn, så er de helt hvide, og det ser underligt ud, og det ser slet ikke ud, som det skal. Derovre, det er altså lige lidt out of shape. Shape lige for tiden. I don't know. I'm gonna work with that. Sådan. Nu gider vi ikke gøre mere. Ej, jeg kan ikke gøre... Og kameraet gør virkelig ikke mine øjenbryn bedre, vel? Så de ser mega orange ud, og det er de slet ikke, for det er en kold tone, jeg bruger. Men i hvert fald så har vi ordnet øjenbrynene nu, og det vi skal nu, det er, at vi lige skal bukke øjenvipperne endnu en gang. For det giver altså en virkelig fed effekt. Selvom at der er mange, der siger, at det må man ikke, når man har taget mascara på, bla bla bla. Men jeg gør det alligevel, fordi reglerne er til at blive brudt. Det kan godt gøre lidt ondt. Men det er en verden til forskel. I've done it now. Jeg gider ikke påføre mere. Det er der nogen, der vil gøre, men det vil jeg ikke. Og ja, nu har jeg påført. Jeg tager ikke noget på min nederste øjenvipper. Det gør jeg ikke. Det har jeg ikke gjort længe. So I don't do that today either. Men i dag, eller nu, skal jeg have videre til mine læber. Og jeg har fundet min Miley Cyrus Spring 15 Viva Glam. Som den hedder, det ser sådan her ud, den er skide smuk. Og sådan en lyserød farve, og så har der genering her på, og den er bare virkelig, virkelig fin. Jeg fik den for lidt over en måned siden nu, så jeg fik den hurtigt. Og det er mega lækkert, men det her det bliver min lip combo i dag. Først så skal jeg påføre min MAC Ultra Trust in Wet Cinema en lip liner. Og den vil jeg påføre på det yderste af mine læber.
Sådan der. Love, love it. Det er bare lige for at give en lidt mere skarp kant. Og nu skal jeg påføre den her, som er sådan lidt mere pinky i det. Bam bam, by the way, totalt meget en Miley farve. Nu er den påført, og jeg håber, at I kan lide det. Nu vil jeg lige slå mig løs her og tage mit hår ud, så I kan se. Jeg skal selvfølgelig lige have en børste inkluderet her, for det ser godt ud, det her. Men jeg håber, at I kan lide det her look her. Jeg synes, det lige pimper det totalt godt op med læberne her. Det er skide godt, og jeg synes, at, altså eyeliner er blevet totalt indsyv. Nu vil jeg lige samle det igen, fordi jeg ligner queer. Men jeg er blevet totalt intuitiv eyeliner, og den her læbe, det er totalt meget Miley i en læbestift. Det er ikke engang løgn, det er Miley's farve, det her. Så i hvert fald så er jeg færdig for nu, og jeg håber, I kunne lide det her look. Like, hvis I gerne vil have flere af de her videoer her, hvor jeg snakker. Måske også, hvor jeg ikke snakker så meget indover, at det må være op til jer. Men skriv, hvad I også kan lide. Like videoen, hvis I gerne vil have mere af det. Og så tager jeg lige stilling til, om det er noget, jeg vil lave mere af i fremtiden. Eller det er det, men om hvor stor en mængde, jeg skal lave af det. Men i hvert fald så husk at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at tjekke christineslot.dk ud, som endelig er blevet launchet, som jeg er mega stolt af. Jeg håber, I vil tjekke ud, og jeg håber, I kan lide den. Kommenter også gerne ned i beskrivelsesboksen, hvad I gerne vil se derinde. Og så er der gerne ned tilbage ind og sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!